God tirsdag. God morgen. Klokken er 10:15. Det er jo ikke sådan nærmest morgen, det er sådan nærmest middag snart. Men jeg skal have nogle timer til at vågne der. Men jeg skal have støvsuget snart igen her. Så kan du se, at min støvsuger er støvet. Min støvsuger er helt støvet der. Vi skal have skiftet en støvsugerpose. Så se min støvsuger helt støvet her. Jeg skal skrive Monko TV. Det siger lidt om, hvor meget jeg støvsuger. Jeg støvsuger ikke nok. Det er også lidt svært at støvsuge, når man har et telt i stuen og alt det der skrammel der. Og det her, jeg er ikke kommet. Jeg skulle ned i kælderrummet med smed den ud. Jeg er ikke kommet der. Yes, det er lidt svært at støvsuge, når man ikke har noget. Alt er fyldt op alle steder der. Det er derfor, det kunne være dejligt at have sådan et hjem, der er meget simpelt og få ting. Få møbler og få ting. Ikke sådan noget, alt det her, der står på gulvet og sådan noget. Yes. Men lad os finde en støvsugepose. Jeg mener, jeg har nogen her. Electrolux. Og så har jeg så en ekstra. Det er så måske dem her, det håber jeg da. Der er i hvert fald hul på de her. Lad os prøve at puste den ind her. Jeg har altid problemer med at skifte støvsugerposer. Yes. Lad os se, om jeg kan det. Den anden støvsuger måtte jeg jo nærmest smide ud der. Yes, men den er vist lidt nemmere, denne her. Yes, jeg skal bruge begge min arme til det her. Okay, man løfter den ud der og op. Den er i hvert fald godt fuld. Det er i hvert fald en god idé. Lad os putte den i her. Der er en mere tilbage her. Og hvordan var det lige, den skulle sidde der? Det var det. Yes. Men skal jeg også prøve ikke se noget her. Jeg sætter kameraet ned her. Yes. Hvordan var det lige, at den nu sad? Jeg mener, at den skulle rykkes ud. Og så stikker man den ned i sådan en holder her. Og så ind her. Nej, der er sådan en holder her, man lige piller ud her. Så kommer hullet der. Jeg tror simpelthen, det lykkes der. Og så skal vi have smidt den ud her. Det var sådan set det hele der. Yes. Så kan jeg støvsuge igen her. Der er så en støvsugerpose tilbage her i her. Så er der en pakke mere. Så det kunne jeg spørge min mor, om hun vil købe en ekstra pakke. Yes, det var så set det hele der. Kan I have en god dag også?